Leicester, de kommer faktisk til opgøret i den bedste form af de to hold, og har ikke tabt i deres seneste 10 kampe. Faktisk så har Leicester formået at score i deres seneste 4 ud af 5 kampe mod City. En mand, der banker dem ind for tiden, det er Jamie Vardy. Han har imponeret alt og alle ved at score 11 mål i hans seneste 9 kampe. Jeg tror nok, at Leicester de skal få lavet en kasse mod et City-hold, der kun har 1 clean sheet. Vardy scorer, og at Leicester ikke taber.